Maxim Kovalenko, som er medlem af byrådet i Mykolaiv, har lige fortalt, at nu har vi i over 3 måneder haft det her kørende, det her system, som vi sin Tenfordi har betalt for, oprettet og styret. Et vandsystem, der forsyner 5.000 mennesker i Enhulski-regionen med, eller distriktet i Mykolaiv, med vand. De her 5.000 mennesker, der bor her, det er deres eneste alternativ, deres eneste mulighed for rent drikkevand, det her. Det vand, der er i hanerne, det er så beskidt, det er så grumset, det er så brunt, det er udrikkeligt for mennesker, man bliver syg af det, og det ødelægger deres apparatur. I nat var der bombardementer igen, missiler flyver ind, alligevel så trodser de her mennesker alt for at komme og hente rent drikkevand. Det er deres livsgrundlag, de kan ikke klare sig uden det. Det har nu fungeret upåklageligt over 3 måneder. Vi skal nu i gang med et projekt til yderligere 10 systemer, som vi skal lave her i Mykolaiv-byen, en by med 250.000 mennesker. Tak for Maxim Kovalenko, en fantastisk mand, som har styret det lokalt, og som er vores garanti for, at det hele fungerer fornuftigt. Tusind tak til jer, der støtter. MobilePay 137337. MobilePay 137337. Thank you. Thank you.